Jeg viser her, hvordan man tegner parameterkurver for vektorfunktioner. Jeg har lavet en grafapplikation, og så skal jeg indtaste vektorfunktionen som en parameterfremstilling. Så jeg går ind i grafindtastningen her i værktøjsknappen og vælger parameterfremstilling. Så kan jeg indtaste koordinatfunktionerne hver for sig. X kunne for eksempel være t gange cosinus t, og det blev lige det korrekte gangetegn, det skriver jeg lige. Y kunne være t gange sinus til t. Og nede i nederste linje kan vi skrive t-intervallet. Som udgangspunkt der er det fra 0 til ca. 2 pi. Det kan man justere, hvis man har behov for det. Ved at trykke enter, får vi parameterkurven. Hvis vi vil regne på nogle værdier for punkter på grafen, så kan vi gøre det i et matematikfelt. Inspire, den husker nu, at x1 er t og y1 er t er koordinatfunktionerne. Så jeg kunne fx være interesseret i at udregne x1 af hvad vi er, parameterværdien 2. Og y1 er 2. Man kan også følge et punkt på selve parameterkurven ved at vælge spor. Og den starter så i parameterværdien 0, og ved at trykke på pil til højre, så kan vi så følge parameter, altså punkterne på parameterkurven for forskellige parameterværdier. Så det er sådan, man kan tegne parameterkurver for vektorfunktioner med Inspire.